skyde på en 40-50 mennesker. Og de vælter jo også ind over os, og der bliver ved med at komme flere crowdsurfer. Så blev det, når man mister et barn, så blev det ju allting, det blev ju aldrig så likt mig, alltså. Aldrig någonsin. Vi skal dø, og vi skal leve. Og hvad er det, der betyder noget i det tidsrum, vi nu er?